Skal vi lige have det her ud, faktisk? Det købte jeg da sidste uge. Hvor fanden har du købt det her? IKEA. Ej, hvor mærkeligt, fordi vi har sådan nogle her hjemme på forældre. Altså, jeg har altså haft den her. Jeg har brugt dem der til at lave kaffe og te i rigtig mange gange før. Det er sgu lidt. Fucking crazy cunt, crazy cunt. Making it as well. Fuck, hvor det klør i mine øje, mand. Der skal bare lige starte noget krig. Og ved du hvad, så har jeg også læst, mand. Pia Kjærsgaard lige den her dårlige anmeldelse. Ja, det er godt. Fordi at den er slet ikke historisk korrekt. Sådan der. Hvem fanden laver sådan en dyr serie? Jeg så ikke noget historisk korrekt eller pisse i ting. Er du sikker på, er det ikke bare fordi de taler anderledes, for det brokker de sindssygt meget over i radio? Jeg synes også, de taler rimelig irriterende. I går var der en, der sagde, mand! Sådan noget der, du er politiker. Det siger du ikke i sådan en rigsdag, mand. Det er også noget med, at den har kostet 170 millioner mere, end den skulle, eller et eller andet. Det er så meget de her kulturelle myndigheder i Danmark. Det fik jeg ved af det. Det var sgu da Melodigram på. Nej, det har kostet endnu mere. Nej, det har kostet 73 for meget. Den der, det kostede 172%. Altså, jeg får en bøde nu, vi snart gå ned. Jeg får en bøde lige nu, hvis I ikke går ned. Lad os alle sammen gå ned. Lad os gå ned og komme. Skal du sgu ikke ned? Jo. Jeg skal jo lige have tøj på, eller hvad? Jeg skal ikke ned. Jeg skal sgu da ikke ned. Du skal ikke ned? Nej. Nå, jeg troede, du skulle med ned. Hvad kan jeg gøre? Vi kan godt spise på torsdag. Ja. Shit, mand. Hvad? Jeg tror godt, jeg kan. Du tror godt, du kan? Jeg kan ikke huske, om jeg ikke skal på arbejde, men jeg tror nok, det er mandag, onsdag, fredag. Okay. I den her lige uge. tage en tjekker, når det kommer ned. Ja, jeg tænker, det her kommer. Okay? Jamen. Skal du bare komme? Hej. Hvad skal du? Det kunne da være meget grinerne i hvert fald. Skal du tjekke, hvornår jeg skal på arbejde? Ja, det kunne bare gå på nettet. Jeg ved ikke helt, de holdt i hånden, ikke? Det lignede ikke rigtigt, at de kendte hinanden. Ej, men jeg var også herinde på vej hjem efter fest. Jeg havde været derinde. Nej. Nå, jeg ved det. Nå, det der lås alt det der. Men så gik der sådan en mand ved siden af en luder, og snakkede han om sådan der, kan vi ikke godt skynde os lidt? Jeg vil gerne et eller andet sted hen nu. Så sagde hun sådan, ja, tag det roligt, baby, tag det roligt, baby. Sådan, nej, det her, det er fucking walk of shame. Vi skal ned i kælder nu. Jo. Jeg har så ikke været deroppe så lang tid. Hvor er det henne? Shit, mand. Hvad sker der? Ligger de andre og sover, eller hvad? Så er jeg klar. Jeg har bare lige lavet lidt lækker mad, eller hvad? Ja. Lækkert. Jeg har fundet ud af, at jeg har glemt min taske ude på mit arbejde med mit arm her. Nu skal jeg frem til lidt af. Hvor er dit arbejde henne? Karlsson, der kan jeg tage ud. Så skal vi komme med sted. Fuck, hvor er det klart. Vil du ikke gerne se sådan der ud? Jeg vil helst ikke have patter. Ej, hvor er det overdrevet. Hvorfor har hun sådan nogle... Det er sådan nogle ballonbryster, det der. De buler også sådan helt underligt ud. Sådan, det taler. Skal du også med at tage en sol? Ej, jeg skal på arbejde. Klokken 5. Jamen, jeg kan ikke nå det jo. Vi skal først ned og træne, så skal vi lige være dernede i 4 timer, fordi vi er så mange. Fordi jeg sidder så pisse langsomt. Så skal jeg hjem og i bad, og så skal jeg på arbejde, og så må jeg pisse ondt i mit knæ til. Skal vi forbi det der sted der og hente armbånd? Men det kan godt være, du ikke skal betale, hvis det er første gang i år. Det tror jeg ikke, det er. Fuck, jeg flækker den der snap, du sendte det der. Lad du en pige tage dine gains? Det der, ikke? Så flækker jeg bare gains. Hvad er det? Det er lige meget. Nej, hvad er det? Så er det fedt.